hos herre elite, er det faktisk Mathias Skjelmose. Christian Eholm, Henrik Breiner, en dobbeltsejr her ved U19-DM til Team NPV. Christian, hvordan var det egentlig at stå op på det øverste trin? Du bliver suveræn Danmarksmester i dag. Det var en bitter omgang for mig sidste år, så det er meget tilfredsstillende i år, at jeg står øverst på skammen. Henrik, du er meget tæt på Christian på den første mellemtid, men derefter der trækker han fra resten af feltet, inklusive dig. Lagde du for hårdt ud i dag? Nej, altså Christian er bare langt bedre engelsk startsrytter end mig, og det tror jeg, vi spektrum, vi ved også, så altså, det er helt okay, at han er så meget bedre. Altså. Christian, hvordan, prøv lige at sætte et par ord på den enkelt start, du kører derude i dag. Der er ikke nogen, der er inden for halvandet minut af dig. Ja, jeg får en stille og rolig start, kommer igennem det er faktisk eneste tekniske stykke på ruten, og da jeg kommer ud på den første lange hovedvej, så finder jeg bare min rytme og holder den derfra. Henrik, hvordan, I har jo haft så meget succes, også internationalt. Hvordan har den her sæson egentlig været for jer her på NPV? Jamen, den har været helt fantastisk. Altså, både i form af alle de resultater, vi har lavet, og også det sammenhold, vi har haft. Altså, det var sammenholdet, der gør, at vi har lavet så mange resultater. Altså, vi har både vundet UCI-løb i udlandet og vundet etapeløb, og jeg har generelt lavet rigtig mange gode placeringer. Altså, så det har været en helt fantastisk forårssæson. Christian, hvad betyder sådan en, du bliver 3'er sidste år, som du også siger, hvad betyder den her DM-titel for dig? Som sagt betyder det sindssygt meget for mig. Rigtig bitter for sidste år igen. Så det betyder, det er vist nok ikke det største mål på sæsonen for mig i år. Så det er skide godt, ja. Og hvordan ser du frem til linjeløbet i weekenden? Linjeløbet er lidt en anden leg. Så det kommer lidt som det, eller det går som det går i linjeløbet. Der kan ske alt muligt. Så jeg er glad for, at jeg starter ud med en sejr her på ingen start. Og Henrik, på søndag blev det en anden vej rundt i forhold til jer to? Altså, der er ingen tvivl om, at det DM der, det er en af mine rigtig store mål her på sæsonen. Men altså, jeg kan også godt unde Christian en sejr. På holdet der er vi gode til at hjælpe hinanden. Og hvis Christian har en bedre dag end mig, så må jeg gerne vinde. Så længe det er en Roskilde-rytter. Tak skal I.